Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg tænker lige at vise jer, hvordan vores festlokal ser ud her på kroen, inden alle gæsterne kommer. Så starter man lige med at få noget velkomstdrinks eller et glas vand. Og herover Malles gavebord, der er jo endnu ikke kommet så mange endnu. For det er først 12:30, så der er cirka en halv time til gæsterne skal være her endnu. Her kan I se selve kroen og det lokale, vi skal være i. Vi bliver cirka 30 mennesker. Så se med på denne her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Her kan I simpelthen se bordet, så fint dækket her, og lille Rosa og Ellie skal sidde der, og solen skinner faktisk derude, så det er virkelig heldigt, at vejret er så fint. Far, vil du have et glas vin? Hvad har du? Vin eller vand her? Hvad er der i? Der er, altså, der er også vin, men der er også alkoholfri vin. Ja, hvor er det her? Og det ved jeg ikke. Det er en af flaskerne, og så er der vand i denne her. Hvorfor griner du? Nå, det er dem, hvor der ikke står noget på. Ja, det er lidt i tvivl. Der er en, der er alkoholfri, og så er der en, hvor der er... Er det rigtigt, Thomas? Altså her 0%, det er det, det må være alkohol. Ja. Det er det. Og herover er Malles gavebord godt i gang med at vokse. Ej, hvor fint. Spændende, hva' Malle? Tak. Hva' Malle? Med rådungen. Hvad siger morfar? Bare smukke, Malle. For fanden, sådan en fin en sæt i, du var, sagde præsten til dig. Var du så flot? Præsten kaldte hende Susanne. Så skal du tænke, jeg ved dig, og Amalie Susanne Rasmussen. Okay, okay. Hun var altså meget inspirerende, den præst. Hun var virkelig sød. Hej, Malle. Med din far. Kom nu med din far. Ja. Og din oldefar. Nej, bedstefar. Det er oldefar. Kom nu med bedstefar. Nej, det er morfar. Ej, undskyld. Det er da morfar. Okay, og begge mændene. Kom nu. Ja. Og din mor. Ja, min onkel plejer ikke til at sælge. Det skal nok en godkendelse, hvis det skal være socialt med. Nej, jeg er jo. Ja, ej. Ja, den der Samsung, der er hårdt i autofokus på. Særlig, hvor er det fint. Tak i lige måde, mor. Mor, du skal tage den jakke på. Du har den samme jakke med som mig. Du må da lige få den på, så vi kan være twins. Nå, jeg er i twins, mor. Ja, vi er twins, mami. Er der ikke noget med til bryllup og sådan noget? Det er ikke god skik for kvinder at tage det samme tøj på. Det er ikke bryllup, det er en konfirmation, jo. Ja, så vil jeg... Mor, vi skal have et billede. Så er alle gæsterne snart ved at være der. Kan vi snart gå til bordet? Og fejre Amalie og lave festen. Hænder til brillerne, ikke? Så du kan se mig, hej. Dejlig kop. Hej, hej. Nå, Malle. Tror jeg, Nadia vil sige noget. Hun er jo Toastmaster. Hej! Jeg vil bare sige velkommen til Mallepins konfirmation. Vi skal have noget dejlig mad, og hvis nogen har nogle indslag, så kan I bare lige komme og vise mig øre. Jeg tror, der er sjov. Happy Lover! Ja, vi har alle
Nå, de gik ovenpå. Nå, de gik op ad trappen. De lige kommet ud. Hvad er det, Simone? Ja, ja. Hvad er det, hun skal vise os? Ja, det må du nok sige. Spændende, Simone. Så, nu sker der altså noget. Har I selv skrevet dem, Simone? Vi har selv skrevet dem. Nej, det er ikke chat, det er Bettina, der skrev dem. Nej, nej, nej. Ja, det var meget godt. Hallo, Kitty på. Åh, det er spændt på at se. Tak. I må lige sende mig. Okay, skal jeg sende ud? Den er to hele sider. Til mormor. Til Stina. Du vil have den? Nå! Nej, der er ikke flere. Nå, Michelle mangler. Tillykke skal du have. Du er konfirmeret, smuk og flot friseret, kirkefest og gaver, lækker mad i maven, nu vil alle synge vel. Malle, malle pige, du nydler godt kan lide, hjem fra skole du lave, i skab til din mave, gangers du far, du må morfar gå. Du er en rigtig hyggefis. Smukke lille forlejen. Mange gode minder. Vi om dig jo finder. Omsorgsfuld og kærlig. Du er ganske særlig. Vi er bundet i samme gode stil. Du er så lille var. Det sødeste eksemplar. Ting du så, oplevelser du får med Sofia når I går. Grækenland Marie lyst, hjælper på hver en kys. Det bedste er at rejse med sin søster. Du som master er meget, meget værd. Der er Sofia, I er nogle gode piger. I danser bare så flot, for TikTok I er hot. Til nemt. Med så mange søstre, der er gode til at ytre. Vi er altid her for dig, for du er bare så sej. Du er den bedste søster for mig. Skål! Skål! Vi slutter lige om lidt. Jeg konstaterer, der kommer ikke mere. Lykke, sundhed, vi håber, så længe du råbe. Længe leve og en højt hurra. Hurra!
Skål, Malle. Kunne du lide det? Nej, det skal du heller ikke. Nej. Malle har lige smagt sit første glas. Jeg vil bare lige smage det, men sådan, ja. Det er okay, men jeg vil ikke have det mere. Nej. Eller den første tår, det var faktisk ikke et helt glas. Jo. Ja, det var en så fin sang, ja. Ja, og lang og god, og mange gode minder. Ja. Så, Katrine, det var så dejligt, at I kom i dag. Tog lang tid? Vi tog afsted klokken 10. Ja. Så det tog 2-3 timer, så. Ja, det tager altså noget tid. Hvor har I været henne, så? Det har bare været tog og bus. Far, de kommer også helt fra Falster. Har I så måtte vente længe i Nykøbing Falster eller andre steder? Der har været sådan 5 minutter imellem. Ja, det er jo tog. Ja, det tager bare tid. Hvordan kan det være, at du ikke vil køre? Fordi sidste gang kørte du til påskefrokost. Ja, du fortalte jo mig, at du ville køre. Ja. Ja, du skrev sgu da til mom, så du ville køre. Det havde jeg ikke, da vi fik invitationen, så. Ja. Ja. Ja, så vil du vel ikke køre samtidig? Hvad? Du skulle vel ikke både køre med DSB? Nej. Jeg er bare så glad for, at Dan Marie kom. Det betyder meget. Og jeg ved også, at Malle er rigtig glad for det. Hvordan går det med uddannelsen som politibetjent? Det er jeg ikke i gang med at sige nu. Skal du i gang med det? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Nu skal man lige have sin eksamen først. Ja. Nå, ja, du er i gang på 3. G, ikke? Ja. Jeg er sikker på, at I nok så klarer det. Jeg tror det. Og hvad var det nu, Anne-Marie var ved at blive pædagog? Katrine, ja. Jeg kan da ikke have brugt den til lærke. Har du lavet en kage til unge? Åh, jeg ved det. Det var det andet. Er det fisk? Kan du sige tillykke, Amalie? Nej, kød der. Prøv at se, Lausis, hvor står der. Laus, har du byttet med Michelle det der kød der? Nej, Michelle er vegetar. Så, Sofia, der er sovskat. Jeg vil lige hurtigt kalde til, hvad jeg skal. Jamen, det er med... Så skal I have oksemør fra med pakchoi til på siden, lidt urter og makrobede. Der er kartofler og vendt i en urtesmør. Og så er der lidt bedre strækker med en sandopskin i her. Så vil jeg have en let skysovs til med ramsredskab. Så vil jeg sige velkommen. Tak. Vi skal slukke musikken først, eller lige meget? Ja, tak, ja.